Jeg tror, at det her projekt kan bidrage til en masse danske virksomheder forhåbentlig nu kan få øjnene op for, hvad den her teknologi den kan skabe af effekt og af værdi, og hvordan det kan anspore til nye måder at gøre tingene på ude i danske produktionsvirksomheder. De 3 vigtigste indsigter i projektet for mig er, hvor hurtigt virksomhederne har optaget teknologierne uden de store barrierer, hvor stort behovet og værdien af at bruge teknologierne. Det har bare vist sig at have et stort forretningsmæssigt effekt og potentiale. Industriens Fond er også interesseret i nye projekter, der udforsker ny teknologi, fordi at implementeringen af ny teknologi, viden om ny teknologi, brugen af ny teknologi, i sidste ende kan bidrage til øget konkurrenceevne. De vigtigste indsigter, jeg har fået fra projektet, er, at Digital Reality har fået nået en modenhed, hvor det er klar til at blive brugt af virksomhederne, og virksomhederne er klar til at bruge dem. Det er vigtigt, at teamet, der skal arbejde på projektet, får lejlighed til fra start at prøve teknologierne, få dem ind under huden og forstå, hvordan de kan bruges til at løse problemer. Og endelig har jeg opnået en indsigt omkring ledelsens rolle, hvor ledelsen ikke blot skal sætte retningen, men også sende et klart signal om, at der er plads til leg og nysgerrighed i projektet. Det er vigtigt både at have den rigtige projektgruppe involveret, opbakning for ledelsen, og så det med ikke at prøve at forsere en ny teknologiløsning ind over de problemstillinger, man har, men ligesom turde træde et skridt tilbage og stille spørgsmålstegn ved, hvad er det, vi skal løse, og hvad er det for et niveau af teknologi, vi behøver at introducere for bedst at imødekomme det her problem. Helt unikt for vores projekt, så var der coronakrisen midt under vores pilot- og udviklingsforløb. Det var ikke noget, der satte en stopper for projektet, men det gav os ligesom hurtigt den transformation, at vi blev nødt til ligesom at bevise teknologiernes værd med det samme, fordi at virksomhederne jo trådte ind sammen med hele industrien i en krisesituation. Og det vi lærte gennem corona var, at der var et større behov for at se teknologierne i brug, så der er ligesom også kommet et større buy-in både fra kunder og fra virksomheden, og teknologien har fået det push, som vi nok alle har ventet på et stykke tid. Vi håber, at projektet vil tilføre impact til virksomheder, også set i lyset af coronakrisen, ved at virksomheder kan arbejde smartere, arbejde mere virtuelt, arbejde på distancen, hvilket vil effektivisere og øge innovationshøjden i danske virksomheder. Den største overraskelse for mig i projektet var at opleve den store energi, virksomhederne lagde i konceptualiseringsfasen, og den positive feedback, der kom efterfølgende. Den største overraskelse i projektet er egentlig, hvor lille en oversættelse det har krævet at få virksomhederne med. De har været enormt gode til at forstå teknologien og tage teknologien og bringe det ud til nogle af de problemstillinger, de har i hverdagen. Et helt konkret råd, jeg vil give til andre virksomheder, der gerne selv vil i gang med at udforske potentialet for digital reality-teknologier, vil være at følge den gode proces, som er beskrevet på vores website. Der er også konkrete værktøjer til, hvordan man kommer i gang, og hvordan man konceptualiserer omkring det rigtige grundlag. Det er også min anbefaling at bruge en ekspert, en facilitatorrolle eller eksperter inden for udviklingsområdet, så man har den sparringspartner omkring, hvad er det første og nemmeste for os at teste igennem, og hvor er det, at vi skal have noget mere hjælp og noget mere indsigt for at bevæge os videre i den teknologiske retning. Der er en masse værdi at hente ved brugen af digital reality-teknologier. I skal bare gå i gang. Teknologien er klar, og den har potentialet til at skabe værdi på tværs af hele jeres værdikæde. Kom ud, tag de hurtige gevinster. Der er nogle løsninger, I kan tage ned fra hylden og bruge og få forretningsmæssig gevinst day one. Kom i gang.